diamant på min guldring. Du er min istar på min bjergkant. Jeg kan kun sige, at jeg vil tale sandt. Du er den eneste pige, jeg kan se mig selv ved siden af. Men du må til at tilgive mig. Undskyld, Odette, du må undskylde mig. Jeg var måske lidt af en kvej. Jeg vidste jo ikke, at det ikke var dig. Tilgiv mig, kan du tilgive mig? Tilgiv mig, kan du tilgive mig? Tilgiv mig, tilgiv mig. Tilgiv mig, kan du tilgive mig? Odette, jeg vil gøre alt for dig. Smid mig selv ned fra Himalaya, hvis det var nok for dig. Giv min kroner videre til John eller Hunter. Undskyld, at jeg forrådte dig og gifte mig med rottens datter. Jeg ville have den hvide svane. Jeg vil ikke have den sorte hane. Undskyld, Odette, du må undskylde mig. Jeg var måske lidt af en kvej, og jeg vidste jo ikke, at det ikke var dig. Tilgiv mig, kan du tilgive mig? Tilgiv mig, kan du tilgive mig? Tilgiv mig, tilgiv mig. Tilgiv mig, kan du tilgive mig? Prins, du tror du er mægtig, men i virkeligheden er du grimmere end Messi. Prins, du er bare dum, hvis du tror du er god. Intet talent, du burde børste mit sko. Helt klam at se på, er du ikke tøset? Du vil have det der dreng, du har kysset. Du er bare et mislykket foster. Helt ærlig, Rotvar, det er ikke et navn. Du ligner en blanding mellem rotte og en ravn. Og du siger, du kan trylle, så tro dig selv væk. Er der nogen, der savner dig? Det tror jeg sgu ikke. En troldmand er en nar, der er så meget til grin. Bortset fra det, ingen ville fortrække en min. Hvis du stillede dig op ved min prinselige hof, vil du ikke få begyndt, for alle sagde stop.
kunne have gjort dig til krigen ved at stille op mod mig. De rap er som comedy, jeg kan bare more mig. Så vil jeg give op, for jeg får dig til at græde. Alle her ved, du vejer for meget. Du var tyk og så sjov at se på. Du er elendig til alt, og de rap er en joke, en joke, en joke. Det eneste du kan er at ydmyge kvinder, men den der læger først er ikke den der vinder. Tænker trylle skønheden om til en svane. Tag at finde dig selv en bedre vane. Ellers skal du nok få med mig at bestille. Så kan du ikke bare nøjes med en pille. Tag og forsvind før du smager mit svager. Efter det er du sgu ikke meget værre.
Jeg er T-Bag. Jeg laver lys. Og jeg hedder Belle. Jeg spiller skuespil. Ja.